Arbejder du med salg eller telemarketing, og ønsker du at blive en del af de bedste, toppen af poppen blandt dine kollegaer? Så den her video for dig. Jeg tilbyder en effektiv og skræddersyet løsning, der kan gøre dig til den næste top performer. Uden at du skal spille tusindvis af timer på ligegyldige videoer eller sidde på YouTube og se Jordan Belfort snakke om salg. Jeg har undervist mere end 600 forskellige sælgere fra forskellige brancher og lært dem, hvordan de bliver de allerbedste inden for deres felt. Følg med her på profilen, så lærer dig, hvordan du kan blive bedre til at sælge. Min metode har lært Sharif, en 20-årig ung gut, hvordan han kan lave en løn på 250.000 kroner i måneden. Jeg har taget Wael, som har været low performer, og gjort ham til top performer, den bedste i Alka Agentur. Han har omsat det sidste måned for 1 million kroner. Så altså Niklas, som netop har færdiggjort hans universitetsuddannelse, haft et 8-16 job, som de fleste kender til, og nu arbejder han hos et af de største forsikringsselskaber og tjener over 90.000 kroner i måneden. Det handler altså ikke om at snyde dine kunder eller bare ringe langt mere, end du gjorde tidligere. Det handler om nogle smarte teknikker, hvorpå du kan danne en bedre relation, finde kundernes behov og så lave flere handler. Det hele skruet ud i pap, A til Z, så det bare egentlig kan kopieres og puttes ind til dig, så du kan bruge det med det samme. Hvis det her lyder som noget for dig, så husk at følge med på profilen, hvor jeg dagligt deler forskellige tips og tricks ganske gratis.